Springet fra gymnasiet til universitetet var selvfølgelig en omvæltning i forhold til det, man er vant til. Den store forskel fra at gå fra gymnasiet til universitetet er helt sikkert friheden. Du har ikke lige så mange skemalagte timer, som du har på gymnasiet. Du har ikke lige så mange forskellige fag. Det er meget ude inden for interessefeltet, du vælger din uddannelse. Så du skal virkelig finde ud af at planlægge din tid og være struktureret med, at du skal rent faktisk lære det her. Bedste råd, jeg kunne give mig selv, da jeg skulle til at starte på universitetet, det var, at jeg skulle ikke være så nervøs, for det skal nok gå det hele. Og rent fagligt, så lærer du det, du har brug for at lære. Altså, det er ikke sådan, at de forventer, at du har en hel rygsæk med alle de værktøjer, du skal bruge. Dem får du, og du kan altid spørge om hjælp, og så vil de rigtig gerne hjælpe dig.